Hej. Jeg kunne godt tænke mig at tale lidt om dåb i dag. Dåb er jo den anledning, som forældre ofte har til at fejre deres nyfødte barn, men dåb er også noget andet. Den indebærer jo et besøg i kirken, og derfor skal vi i dag se lidt på, hvad dåb handler om. Det kan der skrives mange lange, tunge bøger om, og tro mig, de er skrevet, men vi skal se på nogle helt simple sider ved det at blive døbt. Men inden vi sådan rigtig går i gang, vil jeg gerne synge en meget ny dåbsalme for jer. Den er vist kun 7 år gammel, og tro mig, det er ikke en popsang, vi snakker om her, det er en salme, og de tager lang tid for at blive sunget ind. Man kan måske sige, at den er lige så ny som de små børn, vi bærer til dåben. Den hedder Med favnen fuld af kærlighed. Med favnen fuld af kærlighed vi mødes, i troen på at vi som dine fødes, fra en dyb blå kilde vender Guden gode, vi er børn af Herrens nåde. Kom, still dig her med os ved døbefonden. Giv håb, der rækker ud mod horisonten. Fra en dyb blå kilde vender du den gode. Evig bærer os din nåde. Fortæl os, at vort liv er meget større, end hvad vi vil og evner selv at gøre. Fra en dyb blå kilde vender du den gode. Du bærer spir og kraft i nåde. Lad dåben som en sommerregn og skyde, så vi kan gro på livet trygt i møde. Fra en dyb blå kilde vender du den gode. Dåb er dråbeformet nåde. Med fader, hvor vi åbner dåbens gave, din drøm om verden som en sommerhave. Fra en dyb blå kilde vender du den gode. Håb er hjertesprogets nåde. Så lad os bære vore barn til toner, der bølger ud til lindet træers kroner. Fra en dyb blå kilde vender du den gode, at din kærlighed skal råde. Se, nu har jeg stillet mig ned ved døbefonten, for det er jo den, det handler om i dag. Her kommer familie op og får deres børn døbt. Men hvad er dåb, og hvorfor døber vi? Det sidste er faktisk meget let at svare på. Vi døber, fordi Jesus har sagt, at vi skal. Vi citerer endda Jesus for det ved enhver dåb, i det præsten læser op som en del af ritualet. Mig er givet al magt i himlen og på jorden. Gå derfor hen og gør alle folkeslagene til mine disciple, i det I døber dem i faderens og sønnens og Helligåndens navn, og i det I lærer dem at holde alt det, som jeg har befalet jer. Så igen, vi døber, fordi Jesus har sagt, at vi skal. Simpelthen. Noget andet er så, hvad dåb er. Jo, helt nede på det allermest lavpraktiske plan, er dåb at blive vasket. At døbe er det samme ord som at døbe,
Og i gamle dage dyppede man børnene helt ned i vandet. Det er derfor, mange døbefonde er så store. Det gør man heldigvis ikke mere. Vi nøjes med 3 håndfulde vand på barnets hoved, og derfor er det måske også en lille smule mindre tydeligt, men tanken er stadigvæk den samme, at dåben er at blive vasket. Dåben er et bad. I dåben vaskes vi. Naturligvis ikke på grund af ydre snavs. Alle børn, der kommer til dåb, er altid nyvaskede og rene. Men dåbsvaskningen er et billede på en anden vaskning. Den vaskning, der skete, da Jesus døde for os og opstod for os. Der fik vi alle vores synder tilgivet. Der blev vi vasket indeni. Så når vi i dåben vasker, er det et billede på, da Jesus vaskede alle vores synder, al vores ondskab og al vores mørke væk. Så når vi i dåben vasker, så tror vi på, at Jesus også vil vaske vores barn ren, og at han vil tage imod os, og at han vil elske os og tilgive os alle vores fejl og mangler, at han vil frelse os. Amen. Vi vil nu sammen bede Fader vor. Fader vor, du som er i himlene, helliget vorte dit navn, komme dit rige. Ske din vilje som i himlen, således også på jorden. Giv os i dag vort daglige brød, og forlad os vores skyld, som også vi forlader vores skyldnere. Og led os ikke i fristelse, men fri os fra det onde, for dit er riget, og magten og æren i evighed. Amen. Jeg vil som afslutning synge en anden, lidt ældre dåbsalme. Den er skrevet af Grundtvig, og den hedder Sov sødt, barn lille. Måske kan man ane ud fra titlen Sov sødt, barn lille, at den ikke oprindeligt måske var tænkt som en dåbsalme, men som en vuggevise. Men forskellen er egentlig ikke så stor, for Grundtvig fortæller, at grunden til, at barnet kan sove sødt og ligge roligt og stille, det er, at barnet er blevet døbt. Det er blevet vasket. Det er blevet en af Guds frelste. I salmebogen har Sov sødt barn lille 7 vers. Men når man bruger den til dåb, så vælger man som regel kun at synge 3 af versene, nemlig de 2 første og det sidste vers. Og det vil jeg så også gøre nu. Så sødt, barn lille, læg rolig og stille, så sødelig sov, som fuglen i skov, som blomsterne blomme i enge. Gud Fader har sagt, står engle på vagt, hvor mine de små er i senge. Guds fingrene grønne slog, din vande, Guds enbornes røst, slog kors for dit bryst, til skal ingen djævel dig skælde. Nu kan i din dåb med salighedshåb, din sjæl og dit hjerte du bælde. Så sødt barn lille, læg rolig og stille, ånden på den navn, med nåden i favn, al jorden til salighed givet. Men Jesus er min, så fag og så fin, min Jesus er lyset.